For at finde den rigtige forhårsdækkenstørrelse, kan du nemt tage mål selv. Målene gælder uanset om dækkenet har almindelig halsudskæring eller eksempelvis highneck, da det er hestens længde, der angiver størrelsen. Vores dækner angives i ryglængde, som du måler med målebånd fra starten af hestens manke og til halerodens begyndelse. Desuden anbefaler vi at måle kroppens totallængde. Man måler fra midt på bringen øverst, hen over skulderen til det bagerste punkt på hestens lår. Ved videoens afslutning kan du se en tabel, der viser omregning til rygmål. Du vælger dækken ud fra det mål, der indikerer største størrelse. Når dækkenet tages i brug, justeres krydsskjorerne, så der er plads til ca. 1,5 håndsbredde på højkant. Eventuelle bagbenstropper krydses på midten, men sådan at venstre sides strop også fastgøres i venstre side, og højre sides strop fastgøres i højre side. Der skal være en håndsbredde på højkant i friplads ved elastiske remme og lidt mere ved faste remme.